خلي لي Thank you.
truth. Thank you.
Ja, das ist ein bisschen ein Ding. Thank you.
been nice, you know, I'm not too bad.
hørte man jo sige. Så hører den her, kan man sige. Kom. Det er travlt, siger jeg. Ja. Jeg skal min mor. Elsker du mig stadig? Ja, det er ganske. Det er ganske. Tak. Det er ikke mit skægt. Thank you.